Så er vi klar igen. Der er gået lidt tid, siden jeg har spillet sidst. Og jeg skal være ærlig og sige, at jeg har altså været snydt en lille smule. Ikke på den her, men i... men jeg har spillet lidt Feed the Beast i en anden world, en anden verden. Og kigget lidt på nogle ting, og uden at optage og sådan noget. Men jeg bliver i den her verden her, når jeg optager, og så tager vi ud og opdager ting, og nu vil jeg vist på. Hvor har vi den hen? Den vej. Og finder et sted at bo, og jeg skal selvfølgelig nok optage, hvad jeg laver herinde. Men det betyder, at jeg nok har lidt mere styr på, og prøver lidt forskelligt. Den havde jeg slet ikke set. Ja, der var en hule. De forskellige mods, der er at spille, og kigger lidt på det. Selvfølgelig mens jeg optager. Så, men nu skal vi altså snart have fundet et sted at bo. Og jeg samler lige nogle bær op på vejen her. Nom. Fordi jeg trænger til at få lidt orden i mine ting. Og jeg trænger til at bygge lidt, i stedet for bare at rende rundt og kigge, selvom det er meget spændende. Så trænger jeg til at have en base. I stedet for at være sådan en nomade. Det bliver meget spændende. Masser af bær. Nu skal jeg nok lade være. Og herover er der... Hvad er der herover? Et bjerg. Og jeg har altså mistet den der... Jeg aner ikke, hvad jeg har lavet. Men jeg har mistet den der forven på skærmen, hvor... det har sikkert været, da jeg spillede den anden world. Hold da op, der er langt op. Som fortæller mig, hvad... hvad tingene er. Men jeg må se, om ikke det går. Så må jeg jo slå ting i stykker og se, hvad der sker. Og så må jeg jo håbe, jeg kan finde ud af, hvad det er, der sker. Men det der, det ser lidt voldsomt ud. Det er i hvert fald noget bjerg. Så kan vi se, om vi kan komme lidt udenom måske. Eller det bliver lidt besværligt at komme derop, hvis man skal bo sådan et sted. Så skal der i hvert fald være et hul i bunden. Hovsa. Ups. Hop igen. Her har jeg en skovl et eller andet sted der. Grav. Og så håber jeg, at jeg har fået lidt mere styr på min lyd, fordi det virker som om, at jeg var meget lav på nogle af de andre videoer. Og nu skal jeg vist også passe på, at jeg ikke falder ned. Nå, der går nok lidt jern dernede. Den vil jeg gerne have. What? Var der en creeper der? Nej. Gå væk. Au! Den kunne jeg altså høre. Jeg håber ikke, han smadrer noget jern her. Nu tager jeg altså lige det her med. Ups. Hold op. Det var også tæt på. Lille hule her. Jeg ved, som jeg kommer op herfra igen. Uden at falde i mere hul. Og bliver de der bær af. Og spiser lige nogle af dem først. Jeg håber ikke, der falder flere creepers ned til mig. Ja, hvad laver du? Piller min mand lidt ved tastatur, tror jeg, for at finde ud af, hvad jeg har lavet. Jeg optager lige nu. Kan du lade være? Ej, kan du lade være? Jeg tror, han prøver at hjælpe. Det håber jeg. Garanteret for at få de der... Hvad hedder de? Knapper tilbage, eller det der visning tilbage, det kunne være lidt fedt. Jeg synes, det var lidt sjovt, at det kunne vise, hvad jeg havde. Nu kigger jeg så lige på kortet en gang. Og se, vi har... Der er vores hjem, tror jeg, nogenlunde. Eller hvad er det hernede? Har jeg fået slettet nogen? Håber jeg godt nok ikke. Den lavede et eller andet fis med waypointsene med, den kopierede nogle af dem over i den anden verden, jeg startede op. Så de stod sådan helt forkert, og havde et helt forkert kort herinde, men nu håber jeg altså, at jeg kan finde hjem igen. Ellers så kan vi kigge efter det der magic
magiske biome, så må vi kunne finde den derfra. Så hvad har vi her? Her var noget vand. Det ser hyggeligt ud, det her. En lille bugt. Jeg synes, den lækker lidt. Der er nogle blæksprutter derude. Ja. Vi er stadig i det her skøre chaparral landskab med de her meget små træer. Der er noget lava derovre i et hul. Og vi har det der, høje bjergland derovre bagved. Der er en masse heste. Der er også meget græs her, så der er masser at spise for dem. Ej, hvor den lækker. Godt det. Jeg kører altså på fuld knald på min. Han vil ikke snakke med mig. Altså, derovre kunne være et okay sted at bo. Der er faktisk sådan lidt en bugt. Jeg tror også, der var lava lige nedenunder. Skal vi lige kigge. Hop. Hvis jeg kommer op herovre. Ups. Kan jeg ikke. Hop op. Hop. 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 Der er godt nok mange heste her. Jeg tror sådan set, vi er meget tæt på spawnområdet. Eller hvad er der? Startspawnen. Det er garanteret den, der er der. Ja. Jeg er nok bare rendt den anden vej. Men det her nede ser da sådan set meget hyggeligt ud. Hej, hest. Den blik ham op på ryggen. Skal nok det er træls, den lægger sådan. Var det her, hvor der var lava? Jeg tror, det her det er sådan en af de bedre steder med sådan en lille bugt her. Måske skulle der være derovre. Det er sådan lidt noget kedeligt bagland, det her. Hop. Ja, det ligger godt nok lige lidt lige nu. Det er bare en enkelt lava, der er der. Og lidt kedeligt, hvis det var. Se, hvad vi har herovre. Jeg kan godt lide vand. Jeg synes, det er hyggeligt med sådan noget vand her. Jeg synes også, det er lidt hyggeligt, at hestene de bare render rundt derovre. En lille følge der er der. Nå. Den der sød. Ja. Jeg tror lige, jeg skal snart kigge på det der lag, hvis det bliver ved på den måde. Altså, man kunne godt bygge noget et eller andet herude på den her. Jeg er stadig ikke helt tilfreds. Der er noget flod herovre. Lad os gå og se, om det er spændende. Au, jeg tror, jeg faldt ned. En masse lag. Han er godt nok lige lidt træls lige nu. Nom. Men selvfølgelig, hvis man lavede sådan en flod, der startede, eller sådan et vandfald, der startede helt deroppe, så kunne jeg jo bruge vandet til at komme op med, hvis det var, jeg boede deroppe. Kan jeg vist, hvad for en udsigt der er deroppe fra? Hvis jeg kan komme op nogle steder. Kan jeg vist ikke rigtigt. Så det var nok lidt for voldsomt ud, hvad der er. Er solen allerede ved at gå ned? Ej. Ender jeg jo bare med at dø herude et eller andet sted. Jeg kunne godt tænke mig at komme derop og kigge. Hvad er det derovre for noget? Nu er jeg på vej tilbage igen, er jeg ikke det? Nej, ikke helt. Nej, det er noget andet. Det er noget andet magisk, det herovre, tror jeg.
Lad os se, hvad det er. Det er det der blå noget. Det her blå blomster noget, det synes jeg egentlig også var ret hyggeligt. Jeg tror, det her er et gummitræ. Er det ikke det? Den vil i hvert fald ikke give mig nogen saplings. Giv mig en sapling. Nej, vil den ikke. Ej, det ser så hyggeligt ud, det der. Lad os se. Med de her blomsterne. Det ser så ret hyggeligt ud, så prøver jeg at bo lige her. Så virker det som om, så er der sådan lidt af det her. Savanne hedder det åbenbart. Og så laver det vandfald ned der i hjørnet. Og så lader de der stå, de der er meget hyggelige. Okay, det regner åbenbart ikke på savannen. Det er ligesom fra den ene til den anden her. Så det er jo sådan set også okay, at det ikke gør det. Så bor lige her med de her hyggelige blomstrende træer. Der bliver sådan lidt blålige her. Det er meget blå græs. Sådan lige på et hjørne af træ. 3 forskellige verdener. Det kunne da være meget. Hvad er det, der lyser herude? Nu skal jeg lige over og kigge. Det er en af de der bikuber. Jeg har fundet ud af, at jeg har kigget lidt på det. Jeg har snydt lidt. Jeg blev jo så nysgerrig. Altså, jeg skal nok lade være med at slå den ned. Men man kan lave sådan en scoop, hedder den på engelsk. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Det ligner sådan et net. Sådan en fiskenet eller sådan en, ligesom den man fanger sig, der sidder sådan derovre. Ligesom den man fanger sommerfugle i, eller sådan noget, hvis man er på sommerfugle, ja. Hvad har jeg nu? Hey, det er sådan en entemand. Sådan en mini-ente. Med et pandebånd på. De er vist ret venlige. Den gik i hvert fald ikke på mig. Nej, jeg har ikke lige lyst til, at han skulle på mig. Der er nok mange haver i den her skov her. Og det her, det ser også hyggeligt ud. Lige her midt i den her blå en. Kan jeg bo lige her? Ups. Holder jeg altså lige over med minimappet, om der er noget farligt. Fordi det ser godt nok ud, som om der er et eller andet herovre. Men det kunne så bare være de der mini-ente folk. Eller ting, der er nede i den her. Og det ser sådan lidt hyggeligt ud, det her. Så man skal gå deroppe måske, og så kigge nedover. Sådan lige på spidsen. Her er sådan en residens deroppe. Ej, nu er jeg så nødt til at få gjort noget med det der lag der. Jeg logger lige ud, og så kommer jeg tilbage igen. Så prøver vi igen. Og så holder jeg lige øje med mine tæller heroppe. Nu har min mand kigget lidt på computeren, og så håber jeg, så flytter jeg lige mikrofonen. Så håber jeg, det hjælper lidt, og det begynder at regne. Det er trist. Så håber jeg lidt, at det hjælper på laggen. Men jeg kan faktisk godt, at det her lille af vand, det er altså også hyggeligt. Det er sådan lidt mystisk og lidt hyggeligt. Lægger stadig lidt, kan jeg se. Det er ikke så godt. Altså, op her og kigge lidt. Her vi kan se ud over landskabet. Jeg synes, hvad heroppe. Simpelthen ligesom bakke heroppe. Med det her blå noget. Hvad har vi her landskab herovre? Den lægger godt nok stadig voldsomt. Det ser kedeligt ud det der. Hvad er det for noget rødt noget? Lad os lige se. Ja, han fandt også ud af, hvad det var, der var sket. Der var en, der havde trykket på en tast. Sådan at det her. Men der er altså også sket noget andet i mit. Så den er altså blevet lidt stor, den der hardened clay. Det kan jeg bruge til at bygge af. Så det er måske også fedt nok, at det er herovre. I nærheden, men det er ikke særlig kønt. Jeg vil altså være ærlig at sige, det synes jeg ikke er sådan helt vildt kønt. Lad os lige kigge på minimappet, hvordan ser det ud her. Så hvis nu vi har den her blå lille sø, den her så åbenbart lidt højere. Men så skal vi derop og se, hvad der er her ovenfor. Se om jeg kunne bo her.
Jeg synes stadigvæk det der. Sådan der, hvor den lige skifter mellem det blålilla og savannen herovre. Det tror jeg stadig er et af de bedste steder. Så kan det være, at jeg skal herover og kigge, hvad der er herover. Så tager jeg lige en tur herover. Jeg tror, det er lige noget jungle, det derovre. Kan jeg lige over og kigger her. En ko. Hej, ko. Jamen, du skal snart til at finde et sted at bo. Og det sjove er altså, nu har jeg så spillet på den anden, men det sjove er, at hestene, de har altså de der hatte på. De der skøre hatte. Dem har de altså på rumpen, i stedet for på hovedet. Så der er vist en hest, der er død derovre. Så den der hest derovre, den har altså, det burde være en hat. Den sidder altså på rumpen, men det ser lidt tosset ud nogle gange, når der sidder sådan en hat på rumpen med en hest. Det blækker stadig helt voldsomt. Har vi et magic biome herovre igen? Allerede? Det passer. Nej, det er sådan noget. Ja, det herovre. Det ser godt nok tosset ud, det træ der. Lush Desert. Sacred Springs. Ej, hvor det lækker. Det er altså ikke så sjovt, det her. Det er for et kæmpe træ derovre. Jeg havde overvejet sådan, og nu her, når jeg skal til at bygge, hvordan jeg skulle bygge og sådan noget, men hvis jeg skal bo over i det der lille af der, så tror jeg altså, jeg skal lave sådan en prinsessetårn. Så laver man noget farvet et eller andet. Hvad er det for et træ, det der? Det ser vildt ud. Har der været noget lava nedenunder, eller der var sådan en svævende træ? Så prøver jeg ind. Nu på regnvejret. Det er bare sådan en svævende træ. Hvad sker der for det? Jeg vidste, om det var meningen, at jeg skulle sidde fast der. Det må næsten have været noget lava eller et eller andet, der har brændt af. Der mangler der bare en hel del. Den bare sådan... mangler bare lige midten af træet her. Det er lidt voldsomt. Det ser lidt skørt ud. Jeg skal lige se, hvad det er for noget træ det her, hvis jeg kan få... Okay, jeg lige sætte den der på igen. Sacred Oakwood. Sacred Oak Leaves. Hvad er det her? Det er almindelig oakwood. Så den lige af igen, for jeg synes, at den fylder lidt meget på min skærm. Men nu er det i hvert fald noget at bygge af. Ja, så har jeg altså oplevet, at den laver sådan nogle chunks en gang imellem, eller sådan nogle huller en gang imellem. Der har vi her en bikub. Hvor den sådan ikke lige kan finde ud af at load sådan en stribe ind der. Men her var der i hvert fald masser af træ, sådan en Sacred Grove ting. Det var da meget hyggeligt. Der er bare skov ud over det hele her. Lad os se, hvad har vi herovre? Herovre. Jeg kravler lige her og kigger ud over. Ja, der er lidt for mange træer til, jeg synes det er sjovt det her. Det bliver sådan lidt for voldsomt. Jeg tror stadig, jeg synes det blå derovre, som er det bedste bud. Og vi er stadig oppe i... Det er så sjovt det der. Det ser lidt skørt ud det der, men det er vist noget med, at man kan farve det der hardened clay, men det er i hvert fald til at bygge af. Så det var i hvert fald noget, hvis man kunne farve noget af det, og så bygge sådan et mærkeligt tårn over i den der lille af. Jeg kan finde over igen. Den vej. Lush Desert. Det er så det her clay her. Det er sådan, jeg kan grave det ud. Og jeg skal hakke det ud. Det er i hvert fald lidt for lang tid at grave. Skal vi se, hvad her. Ja, det var bedre. Men nu er vi at Shift R. Klik. Så fandt selvfølgelig lige den der Shift R. Se, hvad kan vi så bruge det til? Jeg kan farve det. I mange forskellige farver her. Fedt. Og det kræver faktisk ikke sådan voldsomt meget farve for at farve.
meget lidt. Så vi kan lave et sjovt lille tårn herovre, man kan lave tiles. Det må være nogle fliser i en eller anden slags. Så hvis nu jeg bruger det her til at bygge af. Copper insulated tube. Skønt. Hvad sker der her? Alchemy chemistry, der har jeg slet ikke kigget på. Hvad giver det? Red sand. Hardened clay til red sand. Okay, så jeg kan simpelthen bruge det her til at bygge af, hvis jeg farver det. Så det her er sådan set et godt byggemateriale. Det er jo lækkert at have det tæt på, men jeg ved ikke lige helt, jeg synes, det er så et kønt sted at bo. I hvert fald. Hvad har vi her? Det er stadig det her lush, det så det kommer sådan oase-agtigt. Så vi skal nok bo sådan... nu sker der et eller andet. Minecraft is running out of memory. Så prøver vi igen. Jeg har virkelig nogle problemer med noget lag og noget forskelligt, så nu har jeg godt nok lige sat det til, at det skulle være dag, og jeg håber, at hvis der begynder at regne igen, at det så ikke lægger for meget. Ellers så skal jeg have fundet ud af en eller anden måde til at få vejret taget af. Det er en ældre computer, jeg har, og så ja, jeg håber ikke, det giver for mange problemer. Må vi se. Jeg skal i hvert fald over og kigge på det andet landskab herovre. Og hvis det kunne hjælpe, at vi bare tog... Den er skør, den der. At vi tog regnen fra som det eneste, og det så holdt op med at lag, så ville det jo være dejligt. Så det skal jeg lige kigge lidt på. Men lige nu er det klart, og vi prøver igen. Og her er der et hul. Det vil være et okay sted at grave, hvis jeg boede lige her i nærheden. Og det er en sjov blomst. Skal vi vist, hvad det her for en? Det er rigtigt, det er dem, der lyser. De er sjove. Jeg ved ikke, om de kun findes i den her... Hvad hedder det? Jeg tror, de findes i den her specielle blå Magic Biome. Mystic Grove hedder den. Mystisk have, eller mystisk beplantnings... Det ved jeg ikke. Altså her kunne også være et fantastisk sted at bo. Der er næsten allerede en hule her. Der er faktisk allerede et sted at bo her. Det var da et godt sted at starte. Og så bygge et prinsesseslot lige her. Lige ned til vandet. Lad os se. Og det er faktisk lige over til det andet vand. Hvad hedder det? Til den her det der lilla vand. Ja. Det ser lovende ud, og jeg skal lige ned og hente den her, for nu fik jeg lige øje på sådan... Au! Nu fik jeg lige øje på sådan en overberry, sådan en... Derovre. Lige der. Dem har jeg vist også et par stykker af hjemme i huset. Hov. Hvad med det? Sådan en af de der bærer... Yes, iron overberry. De her, de er nogenlunde hver en hvad hedder det? Ikke en ingot, en nugget. Så 9 af de her giver en ingot. Det er selvfølgelig ikke sådan voldsomt meget i forhold til de her, men har man nok af dem, så kan man altså få pænt meget ud af det. Specielt også, hvis man finder en eller anden, jeg ved ikke lige helt, om det kan lade sig gøre, men hvis man finder en eller anden måde at gøre det automatisk på. Jeg tror altså, jeg slår mig ned lige her. Det tror jeg altså, jeg synes er et okay sted. Det er også en masse, hvad hedder det? Så spørgsmålet om jeg skal bo herover, hvor der er sådan lidt fladt, og så bare med udsigten over til det her dejlige blomstrende. Blomstrende noget. Og et bjerg i baghånden. Eller om jeg skal over og bo i det blå.
Nu smider jeg med tingene. Jeg ved ikke lige, om jeg får trykket på Q, eller hvad jeg gør. Jeg skal nok passe, at jeg gjorde det, i stedet for at trykke fremad. Altså, jeg tror også godt, jeg kunne finde på at bo lige der ovenfor. Så kan jeg starte med lige at lukke af der, så bo derinde. Eller så begynde at flytte ting over, og begynde at bygge lidt, og samle noget ler, og få det farvet, finde noget farve. Jeg tror altså nok, de her, de giver... Dem var der i hvert fald også masser af rundt omkring. De giver noget magenta. Så kan vi lave et lysrødt hår. Så kan vi lave et lysrødt... jeg skal lige se. Nå, det vil den ikke finde ud af. Shape crafting. Der. Ja, det ser godt nok lidt kedeligt ud. Lave noget med glas. Hvad er det her? Strengthen glass. Som så bliver magenta. Iron tank. Man kan simpelthen farve alt sådan noget. Fedt. Alle mulige sjove farver her. Man kan farve træ. Og sten. Så kan det da godt ske, at jeg skal til at... Og en magenta colored glowstone. Fedt. Så kan det da godt ske, at vi bare skal... Quartz. Jeg vidste, om jeg kan gøre det med... de ser lidt... Det er næsten sygt ud, det der. Jeg kan gøre det med cobblestone. Jeg vidste, om jeg kan gøre det, selvom cobblestone også er... Har vi her metal posts. Jeg kan simpelthen også lave dem lilla. Sjovt. Platform. Det ser anti-block. Det ser giftigt ud. Magenta godt med magenta stained glass. Clear glass. Det er rigtigt. Man kan lave sådan noget helt klart glas i Tinker. Kan jeg lave noget mosaik med det her clear glass? Der var i hvert fald masser af muligheder for at lave noget sjove farver og noget sjove... Så bliver det et lyserødt prinsessetårn. Det er jeg simpelthen nødt til. Jeg er trods alt af hundkøn. I den her lille Mystic Grove, så bliver det lyserødt lillet prinsessetårn herovre. Det bliver sjovt. Det tror jeg ikke, jeg har prøvet før. Jeg har prøvet mange sjove ting, men lige det her, det tror jeg ikke, jeg har prøvet. Lad os lige få sat noget lys op ind i den her. Au. Uden at dø helt. Det er altså ikke meningen at skræmme ham der væk. Lad os se, han er også åben herom til. Hvad skal vi have et eller andet at bygge med her? Vi har noget dirt. Godt nok ikke voldsomt meget. Lad os lige lukke af her, så ved jeg i hvert fald, det er gjort. Der. Så nu lukker jeg lige af, så jeg har en sikker base her. Og så... når jeg har gjort det, så kan jeg begynde at flytte nogle ting, og jeg kan begynde at... så kan jeg begynde at bygge... Okay, der er simpelthen lige en hule allerede her. Ham der, han er giftig. Er det ikke sådan en af de der witches? Han er ikke sådan en... Jo, han er så... jeg skulle bare have nakket på ham. Jeg gad ikke nakke på en af de der... nu har han poisoned mig. Au! Er det ikke poison? Jo, det er så. 30 sekunders poison. Kan du lade være? Au! Jeg kan simpelthen ikke altid kende forskel, fordi der er nemlig nogle gode witches, som man skal bruge, hvis man kommer lidt langt i det der witch mode. Au! Lad da være! Jeg vil ikke dø! Au! Hold nu op! Gå væk! 1 sekund tilbage. Au! Han smed simpelthen glowstone dust og sukker. Vildt. Vildt at have fået glowstone dust, inden man overhovedet er kommet i nether. Men man skal bruge nogle af de venlige sindede, hvis man kommer langt i det der witchery mod. Så jeg har altså ikke lyst til at nakke, og de er altså også lidt sjove at snakke med. Hvis man kommer til at snakke med dem, så griner de lidt af en, hvis man ikke kan...
hvis ikke man er kommet særlig langt, så siger de noget i retning af, at du er ikke værdig, eller sådan et eller andet i den retning, og så laver de sådan en heksegrin. Det er meget sjovt. Havde jeg ikke lige et eller andet spiseligt? Nej, ikke andet end de der bøffer. Dem. Lad os lige spise en af mig. Tog han godt nok meget liv. Der fik jeg godt nok ikke lukket meget af. Lad os lige fjerne noget dirt herinde fra. Kommer trods alt til at have gravet ud her. Jeg synes, det er sjovt. Det er så blåt. Det bliver sjovt, når vi skal i gang med det der botania, hvor jeg skal have lavet noget græs og noget. Det så bliver så blågrønt. Så. Og en svamp hernede. Jeg håber altså, de værste prøvelser med lag og vejr og ting og sager, at det her er overstået nu. Nu har jeg lige fået ryddet lidt op, og jeg har lige fået lavet lidt forskelligt med computeren. Så nu håber jeg virkelig, det hjælper lidt. Der er meget at lukke af her. Og se, der skal jeg have mere dødt. Jord. Ja, så bliver det selvfølgelig aften. Og nu håber jeg så, at der spawner for meget herude. Og nu gik min skovl i stykker. Jeg laver lige en workbench. Lige her. Og så laver jeg lige en skovl. Har jeg noget? Jeg har faktisk en enkelt sten her. Godt. Sådan. Bare lige. Nu gør jeg sådan her. Første omgang. Sådan. Og gør vi lige sådan her i første omgang, indtil at det bliver lidt lyst igen, så jeg ved, hvad jeg laver. Så jeg ikke lige pludselig bliver overrasket af et eller andet monster. Nu skal vi se, hvor meget åbent er der her. Det lægger godt nok stadigvæk lidt. Ikke så meget længere. Lad os se. Nu mangler jeg dødt igen. Dødt. Så. Nej. Det bliver hernede, jeg lige lukker af. Lad os lige. Sådan. Nu er der i hvert fald lukket lidt af. Ikke sådan voldsomt meget, som jeg gerne ville, men i hvert fald nok til, at vi sådan kan være nogenlunde i fred. Lad os lige tage den der også. Sådan. Og den lyser godt. Har jeg noget kul med, så jeg kan lave nogle... Nej, det har jeg ikke. Nogle fakler. Så skal vi næsten ned og rode i en mineskagt. Hvor var det var han? Var det herude? Det var lige der. Den der lille goblin. Tror jeg, vi kan finde noget. Ligner ikke, der er voldsomt mange monstre hernede. Der er vist bare ham der. Og jeg skal bare lige grave lidt kul ud her, så vi kan få lavet nogle fakler. Der er også mange gode metaller. Der er en af de der endermænd. Det er vist mest dem, der er her. Hvis det er sådan et fredeligt stykke land, det her, så synes jeg også, det er helt fint. Det har jeg bestemt ikke noget imod, at her, hvor jeg bor, så er det rimelig fredeligt. Godt nok bortset fra den der heks der. Men ellers så virker her rimelig fredeligt. Havde jeg mere træ, der var lidt der. Fakler. Så får vi lige lidt lys igen. Jeg tror bare, jeg fortsætter lige med at grave lidt hernede.
Og så skal vi have fældet nogle træer. Og så har jeg sådan et princip med, at jeg prøver altid at sætte fakler på højre side, når jeg går ned. Fordi så har jeg nogle gange mulighed i hvert fald for at finde op igen. Hvad er det her for noget? Hvor havde jeg den der? Marble. Project Redstone. Project Red Exploration. Det lyder spændende. Og du er bare kravlet længere ind. Nå, der var ikke så meget her. Ja, der er i hvert fald nok til hvad hedder det? Til at grave lidt ud og sådan noget. Jeg ville godt have haft den lidt længere ned. Nu har vi i hvert fald løst den op, så jeg kan sådan set bare begynde at grave lidt ud. Så kan jeg jo bare lade det ligge herovre i en kiste nu. Nu jeg har bestemt, at jeg skal bo herovre. Hov. Stenøkse. Jeg kan godt mærke, at jeg har prøvet at spille lidt på en anden verden, hvor jeg ikke kan lige rende rundt med stenøkser længere. Jeg skal lige se, hvad det her. Nej, det går helt i stykker. Det kan jeg ikke slå i stykker med en stenøkse. Det ser altså vældig flot ud. Så det kunne da være, at jeg kunne... Skal vi lige prøve at slå det op, nu vi står herinde midt i det hele. Ja, nu sætter han den her på igen. Jeg skal lige se med RBLE. Nu kigger jeg lige ind i min inventory, og så skriver jeg lige, at jeg havde kigget lidt efter en rygsæk, fordi jeg synes, min inventory her, eller den rygsæk, man normalt kommer med, jeg synes simpelthen, at hurtigt blev for lille. Så jeg kiggede lidt efter, om man kunne lave en rygsæk, så jeg kunne have nogle flere ting herinde i. Lad os se. MARBLE. Der er mig. Der er det helt almindelige marble. Lad os se, om vi kan finde det der. Den der. Kan jeg vidste, man kan bruge det til? Der er noget her. Bricks. Vi laver nogle hvide bricks, så man kan lave det til det almindelige marble. Nu fik jeg ikke engang gjort det forkert. Gjorde jeg ikke det? Nej. Det er sådan set det, man kan. Kan man bruge dem der sådan noget? Nej, man kan lave bricks. Der var ikke så meget, man kunne, men man kunne lave dem til... Man kan bruge det der chisel, og så kan man lave dem til alle mulige sjove ting her. Hvis man kan lave dem til det der, så kan man i hvert fald også lave, pillars og bricks, slabs, stairs, trapper, og de der flade nogen, så kan man bruge dem også. Men jeg synes nu stadigvæk, det der lille af noget, det var sjovt. Hvis vi kan farve det der clay der, så tror jeg ikke, jeg behøver det her. Det synes jeg var lidt sjovt. Nå, lad os tage noget af det her. Jeg tror, det er aluminium, det her. Lad os tage noget af det med ud. Det er ikke aluminium her. Så skal vi også i gang i det der det der smelteri, så jeg kan få smeltet noget af det her. Jeg kan få noget mere ud af mine... Mine metaller. Det lægger jo godt nok stadigvæk lidt. Skyld. Der var jern. Yay! Mere jern. Jeg skal lige have lidt vand oven på det hus der. Sådan. Der var godt med jern her. Nu gik den helt i stykker igen. Har jeg taget det der workbench med? Nej, det har jeg ikke. Jo. Du vil ikke snakke med mig. Du bliver helt bange for mig. Nå. Okay, min workbench. Så er det det der med, så skal jeg jo have faklen på venstre side, hvis jeg skal finde ud herfra. Jeg vidste, om det er ved at blive morgen igen. Har vi nogen... ikke så mange monster på minimappet, så lad os håbe, det passer. Og lad os kravle herind igen. Det er faktisk ved at blive morgen. Nej, så har vi lige solen, der står op derude. Ej, hvor fint. Det bliver da et fedt sted at bo, det her med solen, der står op lige derovre. Henover, så går den ned over ved bjerget derovre. Det bliver da lækkert. Så. Også få lavet en hakke mere. Hvis jeg havde mere træ der. Jeg skal have lavet noget mere træ, kan jeg se.
en hakke. Sådan. Jeg skal lave nogle døre. Men måske skulle jeg starte med at hente mine ting. Ej, jeg starter lige med at lukke helt af her. Nu hvor det lige bliver lyst igen, så får jeg lige bygget det her dirt til. Blød. Så. Hvis jeg kan komme derop. Det er godt nok ikke nemt, når det stadigvæk ligger. Hop. Hop. Og der. Og et zombie eller et skelet derovre, der er ved at brænde. Og det er dejligt. Sådan. Og der kunne jeg ikke få lov til at sætte en. Kan jeg det der? Sådan der. Hvor bliver de af? De forsvandt. Og jeg skal kravle ud her. Og finde et sted, hvor jeg kan tage noget dirt, uden at... Ja, det kunne selvfølgelig være, at jeg skulle bare... Jamen se, så er der noget almindelig marble her. Jeg kan vide, om jeg kan tage det. Det kan jeg simpelthen tage sådan der. Så skal vi lave sådan noget hvid marble. Guld, hvad var det, jeg kunne lave, hvis jeg lavede chisel? Det er det der med, at den bruger R-knappen, så jeg trykker på Shift R. Så først så sorterer den min inventory. Og jeg ser, så er alting sat i orden her. Hvis jeg trykker på R. Jeg skal lige se den der. Sådan, Shift R, så skal jeg se, hvad jeg kan bruge det til. Jeg skal lige bruge den der chisel-ting, for jeg skal se, om jeg... Ja, jeg kan lave sådan nogle fliser. Så det tror jeg da bare, jeg gør. Sådan nogle fine, hvide fliser. Så. Og så skal jeg bare lige have fundet ud af, hvor mit gulv skal være henne, for så kan jeg sådan set bare grave ud nedenunder. Ups. Sådan. Er det ind til hulen her? Nej, det er bare ud til vinen. Lad os bare lige sætte en fakkel op, så der ikke lige spawner noget herinde. Og så skal jeg finde ud af, hvor at tårnet skal være henne-agtigt, hvor stort det skal være, fordi det skal sådan set være rimelig stort. Hvis jeg skal have plads til ting. Lad os se, hvor bred er den her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Og hvis jeg går ud herover og hvis lige lave hul i det her. 18. Nu kommer der en gris ned i hovedet på mig her. 18. Hvis jeg så kravler jeg lige herop og kigger. Så nu har jeg lavet den 20 bred. Sådan lige her. Agtigt. Sådan 20 gange 20. Jeg tror ikke, det vil passe meget godt. Kommer jeg vist heller ikke, hvor har vi mit hul henne? Her. Hvor er den anden henne? Er det derovre? Nej. Om helt herovre. Jeg kan slet ikke komme ned her. Her er simpelthen helt... Au! Der er helt lukket her. Der er sådan en helt udhæng af dirt. Det er sådan lige her et sted, der er... Det tror jeg godt, vi kan. Altså start den her over et sted. Og så lave den sådan en... 20 gange 20 ting. Nej, går godt nok stadigvæk lidt. Jeg håber, jeg altså bliver... Jeg ved ikke helt, hvad jeg kan gøre mere ved den lige nu. Sådan som det ser ud, så skal jeg købe en ny computer. Det synes jeg ikke lige, jeg har lyst til lige nu. Der var et hul mere. Der er mange huller her. Den var ikke særlig dyb. Det var godt. Jeg gider ikke lige, der spawner noget hernede i hvert fald. Der er masser af fakler. Vi sætter masser af fakler. Men sådan 20 gange 20, det tror jeg så okay, så kan vi lige fylde det her hul op. På et tidspunkt, når jeg gider det. Tror jeg lige, at tager noget af det her dirt væk. Og det her udhæng.
Nu skal vi have fældet nogle af de træer deroppe også. Så. Ja. Hvis den skal være større, for hvis nu jeg skal have en trappe, der er sådan en vindeltrappe, der løber op, så skal den næsten være midt i. Jeg kan vist, hvor meget sådan en fylder. Det skal jeg jo lige have kigget på. Den kunne jeg godt bare fylde en, men det bliver da også lidt kedeligt. Lad os se. Også få lukket lidt af her. Sådan der. Ja, jeg ved godt, jeg mangler lidt i toppen stadigvæk. Lad os lige se, om jeg kan komme til det her. Heroverfra. Hop. Uden at vælte alt for meget ned her. Dut. Ah. Har jeg nok til det? Måske. Ja, det går også lige. Sådan. Så var der ved at få lukket af herovre. Jeg ved godt, jeg mangler de to dernede, men jeg skal lige have fandt noget træ, og så laver jeg nogle døre. Lad os lige fælde de træer der her, fordi de skal vel alligevel væk. Så jeg kommer ind til dem. Ups. Hvor er det æble? Har jeg slet ikke plads til det? Det er jo det typisk. Nu ryger de der. Det fandt jeg også ud i. Man skal simpelthen bruge det der AgriCraft, for de der seeds, de overhovedet virker. Og det er sådan lidt træls, fordi det er sådan lidt udvidet, tror jeg nok. Så det har jeg slet ikke lige kigget på endnu overhovedet. Ja, det skal nok komme på et tidspunkt, måske. Ej, selvfølgelig kommer det, tror jeg. Men det er ikke lige noget af det første, jeg kigger på. Og hvis ikke det bare sådan gror, så gider jeg egentlig ikke lige samle det op, når jeg bare kan slå noget nyt græs i stykker. Jeg skal lige have lavet nogle kister til noget af det her skrammel. Rup. Sådan. Lad os lige få sat dem op herinde. But. Blomster, sukker, glowstone. Det er i hvert fald heller ikke noget, jeg lige sådan får. Magenta, der er gunpowder. Den her busk. Marble og aluminium og dirt. Og det her clay. Så tror jeg, vi har fået ryddet godt og grundigt op. Lad os lige komme ud og få fat i nogle flere træer. Og den der gris derovre, den kommer jeg til at blive forskrækket over mange gange, tror jeg. Der er noget, der bevæger sig. Ah! Sådan. Ups, lad os se, hvad der sker, når jeg fælder den her. Det er sådan noget magic wood, er det ikke det? Nu fik jeg slet ikke samlet det op. Jo, magic wood. Jeg kan godt tænke mig at vide, hvad det kan bruges til. Kan vi lige kigge på det? Ja, nu drog den op igen, fordi jeg trykkede på R. Det er sådan helt blåligt. Hvad er det? Wooden spike. What? Wooden chest piece. Man kan simpelthen få... man kan bruge det som fuel. Hvad er det? Wood rotator blade. Der skal man simpelthen bruge det midt i. Og blå træer. Træ. Wood pulp. Var det ikke også det der? Nej, sawdust. Ja, det der, hvor man kan få sådan en sawmill. Der kan man få 6 stykker træ ud af. Hvad sker der her? Magma torch. Hold da op. Nu tror jeg fik trykket videre, end jeg fik. Hvad er det der? Better barrel. Den kan man simpelthen bruge til mange sjove ting her. Men det virker som om, at... Nej, det kan godt ske, det er bare mig, der tager fejl. Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald veldig fint og blåt. Og det lægger stadig. Så. Og det her det er et lille træ. Ja, lad os lige rende herop. Så det her det er vist et almindeligt egetræ. Jeg får slået en masse græs, når det lægger sådan. Sådan.
Jeg vil gerne lave den her serie færdig, ellers skal den her, optagelse færdig nu her. Det er derfor, jeg sådan lige lader den lægge nu. Altså skal jeg selvfølgelig nok kigge lidt på det, inden jeg, inden jeg optager næste gang. Men jeg har altså ikke så store problemer med den anden verden, hvor jeg også spiller Feed the Beast. Så jeg synes, det er sådan lidt træls, at det måske bare er, fordi jeg optager, at den har lidt problemer med det. Der er godt nok mange af de her magiske træer. Blå nogen. Det passer selvfølgelig meget godt ind i det blå græs. Så det kan da bare ske, at de er også vældig fint blå. Det er spændende, om jeg kan, om jeg kan bruge en chisel på det, fordi så bliver det også vældig spændende at se det her blå noget. Om jeg så bare skal have noget lyserødt eller et eller andet sammen med det her blå træ til at bygge af. Så forsvandt det. Så er det allerede ved at blive mørkt igen. But. Og her har jeg også været inde, det kan jeg slet ikke huske. Sådan. Væk med den. Hvad er det for en fin lille blomst? Pink daffodil. Fin lysrød blomst. Den var da vældig sød. Der er en mere der. Så. Jeg er vist ved at have godt med træer. Nu skal jeg vist også tage ind. Igen i min hule. Og jeg skal have lavet et waypoint, kan jeg ligesom fornemme på det hele. Hvis jeg skal kunne finde hjem igen. Sådan. Og jeg skal snart have spist lidt mere her. Så, fik jeg mere dirt. Nej, lad os lige tage lidt en stribe mere her. Sådan. Så går jeg lige her. Bare sådan lige midlertidigt. Og lige her. Og der var lukket helt af. Der var lukket helt af. Så mangler vi kun lige herover, tror jeg. Håber jeg. Jeg kan ikke lige se, om der er lukket deroppe. Det ligner det. Og nu har jeg selvfølgelig lukket mig selv af her, så jeg ikke kan komme herop. Men det var heroppe, jeg havde lukket af. Så. Ja, der er et lille bitte hul derovre. Og jeg har kun en tilbage. Nå. Der kan heller ikke komme noget af ind af et hul. Så. Det var da dejligt. Lad os se. Er det cirka 64? Er det cirka mit jordhøjde her? Er de sådan nogle helt... det er lækker godt nok. Det er sådan nogle hvidlige, de ser næsten syge ud. Det er næsten for voldsomt. Lad os se, hvis vi skulle bruge det her. Nu putter jeg lige alt det her herinde. Det kan være, at jeg lige skal beholde det der oak wood herude. Ikke den der. Jeg skal lige have noget kul til et par fakler mere, tror jeg var en god idé. Men jeg skal jo have nej, det kan jeg jo ikke gøre nu, så jeg skal jo have noget mere jern, indtil jeg så jeg kan lave sådan en chisel, hedder det. Jeg er ret sikker på, at jeg skal bruge jern til det. C-H-I-S-E-L. Det er en mejsel. Og det er ikke nogen af de her. Det er nogle andre ting. Men alt det her, det er alt det, man sådan her ser her marble. Og så kan man simpelthen få det til at se. Hvad hedder det? Nether brick. Den kan man få til at blive helt blå.
Og det her det er obsidian. Så hvis man bruger den her chisel, så kan man simpelthen få det til at blive af de her alle mange sandstones. Mange sjove og helt almindelige pumpkins kan man få til at se sjov ud. Så der er simpelthen en masse forskellige, og alt det her sjove træ kan man også, eller helt almindeligt træ kan man også få til at blive rigtig fedt. Flot birketræ. Jeg skal lige se om det blå træ, det er her et eller andet sted. Det er det vist ikke. Men den der diamond chisel. Hvad er forskellen på? Multiple modes for chiseling. Nej, jeg tror, jeg skal bruge den der. Det er den, jeg plejer at bruge. Det er bare et stykke jern og en pind. Men jeg tror ikke lige, jeg har noget i jern, så skal jeg til at lave det. Det kunne jeg selvfølgelig også bare gøre. Ej, det er lidt voldsomt at gå i gang med nu. Lad os bare lige få taget nogle af de metaller, der er her. Der er lige her. Jeg skal også have bygget en ovn herover. Jeg tror bare, jeg lader tingene blive over i den anden, i det lille hus, en ovn og en workbench og sådan noget. Det kan godt få lov til at blive stående. Men jeg skal lige over have hentet det allermest nødvendige over i... det vigtigste skal jeg i hvert fald over have hentet over i mine metaller og sådan noget. Hvis jeg har samlet noget andet derovre. Jeg kan slet ikke huske, om jeg har en hel masse andet derovre. Måske skulle jeg bare starte her og så sige... Det henter jeg, når engang jeg har fundet en rygsæk, hvor jeg kan have mine ting i. Ej, jeg må heller lige komme over og tjekke, om der er noget vigtigt derovre, jeg skal have med mig. Som kunne være fint at have med herover. Så. Og se, der var lidt af det der kover her. Nej, jeg har ikke helt nok til en ovn endnu. Så der er noget af det her over. Og sådan noget fint. Jeg tror, det er noget granit, det der. Jeg skal prøve lige at slå den der på igen. Ja, granit. Men det er ikke så udbredt som det andet der, så det skal jeg i hvert fald samle en hel del mere af, hvis jeg skulle til at bygge det. Jeg synes også, det er sådan lidt... Det ser lidt specielt ud. Men vi skal nok få gravet det ud. Så. Ej, jeg må lige med. Sådan. Godt. Ovn. Ja. Der. Og en af hver dem her. Og noget kover. Og hvad putter vi i ovnen? Putter vi lige der. Ovenpå workbenchen. For workbenchen kan stadigvæk bruges, selvom der står en ovn ovenpå den. Det er lidt tosset. Så. Samler vi lige det her aluminium op også. Jeg kan vidste, om det er ved at blive dag. Vi skal lige lave nogle døre også. Så jeg kan se noget. Eller så jeg kan... To. Må ikke to er nok? Og så går jeg... Ja, så mangler jeg en mere. But. Sådan. Hov. Helt almindelige dør. Og de kan stakkes. Nice. Lad os se. Herude ser det ikke ud, som der er nogle monster. Ja, det kunne være fint nok lige at komme et level op. Om der ikke lige er nogen monster, så kan jeg lige gå herud. Ja, fordi floden er hernede i 63. Så det kunne sådan set være, nu sætter jeg lige nogle fakler her. Put. Så det kunne sådan set være fint nok at få mit gulv en tand op i 64. Jeg ser vi herude. Ja, der er vi allerede oppe i 64, så det tror jeg skal... Hvad siger månen? Er det ved at blive morgen? Det var det, jeg skulle kigge den anden vej. Ja, se, så fint der derude. Nu bliver det lyserødt. Jeg kan lige se lidt himmel derovre også. Der er lige et hul. Et enkelt hul. Jeg håber ikke, der kommer nogen edderkopper ind derovre. Men det virker godt nok stille og roligt i den her
biome. Det virker ikke som om, der er sådan en masse farlige ting og sager. Lad os lige få det her aluminium pakket ind her. Og lad os lige 2 stykker træ, det må være nok i første omgang. Så tror jeg løber til løber tilbage til huset og kigger om jeg har fundet. Det kan faktisk være, at jeg er nødt til at vente til næste optagelse. Nu har jeg i hvert fald fundet et sted at bo, og jeg glæder mig til at få bygget. Og stå solen op. En ny dag og et nyt hjem. Og jeg glæder mig til at få bygget. Og finde ud af, hvordan det skal se ud og alt muligt. Men jeg tror, jeg vil slutte nu her, sådan at jeg lige kan få kigget lidt mere på det der lag og finde ud af, om det bare er sådan, det er nødt til at være, eller om hvad der skal ske. Og så ses vi. Hej.